Se og hør. Nej. Prøv at høre efter smil og slug. Man kan jo ikke smile det. Man kan jo ikke. Nej, det er ikke slug og smil. Man kan jo ikke smile og så Hvad er det for noget slug? Jo. Det er jo ikke. Det er slug og så smil. Nej, du smiler først, så sluger du. Så kan du godt smile igen, men det lyder ikke godt, hvis det er smil, slug, smil. Nej, Det hedder slug og smil. Ja. Du kan ikke smile og Ja, Så man må slet ikke smile, når man er sex, men man må godt smile, når man har først, slug. og Du så skal først siger man sluge, og så skal du tak for smile. mundfulde. Ej, det gør man Det eddermame. gør man. nogen, der opdager vores Man diskussion. smiler sådan, når det er dejligt, og så sluger Man man. smiler ikke og sluger, og så er man sur. Nej, jeg siger også, Det at gør man jo ikke. Det er rigtig man kan ikke. den gennemsigtige smil er bagefter slug. Så faktisk så smiler du efter slug. Men det lyder bare ikke godt, hvis du siger smil, slug, smil. Parentes smil. Hvad er slug smil? Det mangler lige parentes. End of discussion, Katrine. Du er... Fuck ja. Jeg så snakker om, at du sluger, det jeg forstår det ikke. Ja, hvordan kan man ind på den der Og snak? fordi jeg havde vand i munden, og jeg skulle til at snakke, så fandt jeg så sluge. Så sagde jeg smil og slug.